Ja, nu er der altså ikke lang tid til Claus. Lige om lidt, så ser vi det danske hold gå på banen her. Hvad er det, du gerne vil se fra dem helt fra starten af? Egentlig bare fight. Altså, det er en finale, og jeg sidder ikke og forventer, at der kommer... Ja, lige præcis. Jeg sidder ikke og forventer, at der kommer alle mulige nye taktiske greb og alt muligt andet. Jeg tror, de vil gøre mange ting, som de har gjort indtil videre, men at de fighter, så vi som danskere bare kan sidde og være stolte af dem, og det er vi i forvejen. Men det hjælper altid lidt ekstra, hvis man bare fighter. Og de står nede i tunnelen nu. De kan sikkert høre den her summende spænding, der er blandt alle os. Camilla, hvad løber igennem hovedet på dem lige nu? Nej, altså det ved jeg jo selvfølgelig af god grund ikke, men jeg håber og så lige det sådan. Jo, men altså, de glæder sig. Det er en VM-finale. De har muligheden for at gå ud og lave historie. De skal spille mod Frankrig. Det er jo ikke bare en hvilken som helst modstander. Det her, det er toppen af poppen, så jeg håber seriøst, at de glæder sig, og så at de også nyder det. At de får tid til at nyde det, og at de har plads i deres tanker til at nyde det her, fordi jeg tror, det her bliver en finale til historiebøgerne. Ej, jeg håber sådan, du får ret. Claus, det der spændingsniveau som spiller, hvordan sikrer man rammer det helt rigtige spændingsniveau? Ja, heldigvis, og har vi snakket om før, at har de prøvet det før. Og de første 5 minutter nogle gange er jo en lille smule kaotiske, fordi der skal alle spillerne lige ryste, som et dyr, der ryster nervøsitet af sig. Så skal de også ryste nervøsiteten af sig. Og så tror jeg også, at så retter det sig ind, og så får vi det brag af en finale, som vi alle sammen sidder og håber på. Ja, så skal der synges en dansk nationalmelodi i det her dejlige arena, hvor der er danske fans, og jeg tror også, der er rimelig mange svenske fans, som måske holder med Danmark. Det kan vel også lige give det der sidste stød. Helt sikkert. Det er jo en fantastisk arena. Der er over 20.000 mennesker. Det er ikke så tit, at de her spillere kommer til at opleve det. Og ja, altså, jeg synes, de skal komme ud og give den en skalle og give os tilskuere også en rigtig god oplevelse. Det er jeg også sikker på, at de vil gøre hvad som helst for. Claus, tror du på, at Danmark de kan kalde sig verdensmester om halvanden times tid? Ja, det gør jeg. Men jeg har stadigvæk Frankrig som en lille favorit. Det er ikke meget, det er med et par procenter, fordi jeg synes, de har så flot et hold og en fantastisk fysik, og de har prøvet det så mange gange før, så de har rutinen i det. Men jeg håber selvfølgelig af hele mit danske hjerte, at vi kan hive den hjem. Ja, det siger jo også noget om den modstander, de skal op imod. Camilla, tror du på Danmark? Ja, jeg tror på Danmark. Nej, det er dejligt. Den tænker jeg, at vi stopper på herfra, fordi nu skal vi altså finde ud af, om Danmark de laver et vaskeægte VM-hattrick med VM-guld for 3. gang i streg her i Stockholm. Vi skal have taget hul på den her finale. Jeg kan godt afsløre, at vi glæder os fuldstændig vanvittigt meget, og vi skal nyde den her håndboldkamp. Det skal vi sammen med jer, Frederik Lindet og Lars Skov Jeppesen. Ja, det skal vi i hvert fald, og vi glæder os også vanvittigt meget. Det danske landshold, de har slidt for gennem hele den her VM-slutrunde. Nu står de i finalen, Lars Skov Jeppesen. Og du har en god mavefornemmelse. Ja, det har jeg. Jeg glæder mig til at se det her danske hold, om de kan fortsætte de her fine takter. Jeg synes virkelig, de har spillet godt. Jeg glæder mig helt vildt. Mulighed for et VM-hattrick. Sikke en chance, det er at stå med det her danske hold, som har tryllebundet os. Men også et dansk landshold, hvor det er nogle unge drenge, der skal ind og tage et kæmpe ansvar i dag. Ja, det skal de. Altså, der ligger virkelig tryk på specielt en Simon Pytlik, der har gjort det så godt. En af de spillere, der har scoret flest rene mål. Så spændende at se, hvordan de håndterer de her store, stærke franske spillere. Ja, franskmændene, de løber ind i Tele2 Arena og bliver præsenteret her. De kan med dem, som skal spille en stor kamp i dag, hvis franskmændene de skal gøre det. Og det er bare et fransk landshold, som har for vane altid at levere i finalerne. Og en af dem, der er garant for det normalt, det er mand med nummer 13, Nikola Karabatic. Den måske nok bedste håndboldspiller nogensinde. Og han har været igennem så meget succes med det her franske landshold. Og Frankrig, der gennem historien har stået i 14 finaler i VM, EM og OL sammenhæng. Det er blevet til 12 guldmedaljer. 2 gange har de tabt en finale. En af dem var mod Danmark. Den anden var i øvrigt i 1993 her i Stockholm. Så det kan være, at Stockholm og dansk finale-nederlag skal kombineres i dag, hvor de danske spillere de kommer frem her. Niklas Landin, der har fundet det store spil på det rigtige tidspunkt i den her slutrunde. Ja, det er rigtig dejligt. Niklas Landin er bare den type spiller i de store kampe. Jamen, så ved man bare, at man kan regne med ham. Man ved, at han stempler ind. Og interessant bliver det altså mod duellen mod de franske kimmer, og specielt Girard. Hvad er det for en form, han har taget med i dag? Og vi ved, der er sådan noget, der ligner
1.500, måske et par tusind danske tilskuere her i arenaen, klar til at bakke op om de danske spillere og de danske fans. De har været her, de fleste af dem, i lang tid for at bage op til finalen. Her sidste mand for Danmark, der kommer ind. Og hvilken spiller, hvilken entré han har gjort på den store scene. Simon Pytlik. Kampens dommer præsenteret, og det er de to nordmakedonere, Georgi Nakchevski og Slava Nikolov, som skal styre det her opgør. Og en finale-revanche, som det jo også er i forhold til OL-finalen i Tokyo, hvor Danmark kom til kort i en tæt finale. I hvert fald det, der endte med at blive tætte cifre, tabte med 25-23. Nu skal vi have de to nationalmelodier, og vi starter med Frankrigs. Billeder af en stor spiller, Karabatic. Nu skal vi have Danmarks nationalmelodi her i Stockholm. Tele2 Arena oplyst i rødt og hvidt. Og så har vi formalia overstået. Nu gælder det 2 gange 30 minutters håndbold om titlen som verdensmester. Her er det franske mandskab Nicolas Karabatic, som vi kan se, er i hvert fald klar til at være på holdkortet. Nu må vi se, om han også kommer til at spille. Var slet ikke på banen i semifinalen, da Frankrig spillede sig frem til dette guldopgør. Men han er altså i hvert fald med på bænken for franskmændene. Her er Jumchil, rutineret herre i spidsen, der selv har så mange titler som spiller. Og her det danske mandskab, altså Michael Damgaard, Hans Lindberg, oversæderne, som vi har vendet os til. Mathias Gissel, Simon Pytlik, Mikkel Hansen, Landin. Det er de her drenge, der skal sikre en VM-titel. Ja, der ligger stort pres på dem her. Pytlik i dialog med Nikolaj Jacobsen, og spændende set bliver det altså at se Pytlik mod, når først han løber ind i Luka Karabatic, Fabre de Gras og så videre. Og Nikolaj Jacobsen, der har planen klar mod de her franskmænd, som er fysisk brølstærke, og som øvrigt er det eneste hold, der har vundet samtlige kampe indtil nu ved den her VM-slutrunde. Danmark har jo en enkelt uafgjort mod kroaterne. Prøv at se her, Karabatic. Det er uden overtrækstrøje. Selvfølgelig står han her klar til finalen, Nikolaj Karabatic. Han er en kriger, Nikolaj Karabatic, og det her kommer til at gøre ondt for ham. Han er ikke helt fit, men han kan sluge sig selv, han kan spise sig selv de her 2 gange 30 minutter. Og det skulle ikke undre mig, om han gik ind og tog og fik en nøglerolle. Kamp på den danske bænk, og nu kører vi
nedtælling her i Tele2 Arena i Stockholm. Og mine damer og herrer, så gælder det VM-finale mellem Danmark og Frankrig. Danmark, der starter med bolden i en opstilling. Vi kender Mathias Gidsel, Mikkel Hansen, Simon Pytlik i bagkæden. Den nye mand, Niklas Kirkeløkke, som jo kaldt ind undervejs ude på den her højre fløj. Emil Jacobsen på venstre fløj og Magnus Saustrup inde på stregen. Og nede i den anden ende af banen har Niklas Landin gang i de store udstrækningsøvelser. Forsøger at sætte sig igennem fra start. 22-årig Simon Pytlik, slutrunde debutant. Han spiller som en med meget erfaring. Og der var han også med finalens første scoring. Jamen velkommen til, Simon Pytlik. Det er altså det plads, den man skal bruge. Kommer jeg angriber direkte ned på Fabregas, kommer lidt på kant, så tæsker han ned i bunden af målet. Og så er vi i gang. Og Frankrig med A-kæden fra starten. Det med Remeli som playmaker. De kan med til højre. Nikola Karabatic til venstre. Både Dikemem og Karabatic, der har kæmpet med fysikken. Men de er klar til at spille fra start. Ja, ham her, vi er i billedet. Og dem er lige nu, han bevæger sig over på. Højre bak, det er jo det, han spiller mange minutter for sit klubhold. Og der er han også dygtig her. Assisten. Ja, han har været ude. Janis Len. Det er godt set. Det er han jo ret i. Det er stærkt dømt. Mikkel Hansen. Pytlik. Og herre Gidsel stiger til værs, og så er han ene mand. VM topscorer med 55 mål. Og Niklas Landin med sin første redning. Sikke en dansk start. Ja, han er der også. Fedt at se, ikke? Og det er rigtig godt kan lide ved det etablerede angrebsspil. God tålmodighed og 2 afslutninger ned i bunden af målet på Vincent Girard. Gidsel ind og sætte fart. Og den der gang ikke i nettet. Pytlik, der får af. Den væk, og så Niklas Landin med en ny kæmpe redning. Og hold gang i bolden. Slip bolden. Tæt på at blive fanget, Gidsel. Ja, det skal de vende sig til. Så snart man angriber midten, Gidsel ind på de 2 inde i centret. Altså, de får redning her først. Så er der altså lukket. Hvor har han nogen at se på. I hvert fald, hvis man er franskmand. Men de skal passe på i det etablerede angrebsspil. Når man angriber i midten, så løfter de sig på baks. Det vil sige, at de går offensivt, så bliver det svært at spille. Det her, det er en tæt på perfekt dansk start foran med 3-0 efter 4 minutter. Og Henrik Mølgaard på plads i forsvaret. Ja, det var 2 for Pytlik og 1 for Gidsel. Og 2 redninger fra Niklas Landin. Ja, det er en perfekt start. Frikast til Remeli.
Han får slidt sig igennem Dikamem. Og Frankrigs første scoring efter små 5 minutter. Ja, man sidder lidt med følelsen af den her opgave. Den har han løst, Mølgaard. Alligevel finder han altså et hul. Nej, ligger er der. Dikamem. Nej, hvor han starter godt, Simon Pytlik. Det er... Ja, det er jo ikke overraskende længere, men hvor er det imponerende. Og så går det hurtigt. Og effektivt kontraspil. Ludovic Fabregas til 2-4. Og der spiller fuldstændig. Så var han på en anden planet. Simon Pytlik, toneangivende målsøgende, og nu også som assistmager. Og nu får han en pause. Rent defensivt ind med Rasmus Lauke, der ikke har spillet meget. Været lægskadet undervejs i VM. Landstræner Nikolaj Jakobsen havde egentlig nærmest dømt ham ude. Men så fandt han alligevel noget frem, der var godt for den læg inden sidste mellemrundekamp. Rasmus Lauke. Det er vigtigt også. Vi hørte også i studiet, at de var enige om, at de sidste 10 minutter meget vel kan blive afgjort, for de her to hold er så lige, så det er så vigtigt, at Simon Pytlik ikke render alt krudtet af. Ja, det er en dansk bold. Mathias Gidsel er alene. Lauke kommer med. Rasmus Lauke! Og det der, det er første scoring med VM af Rasmus Lauke. Men det starter her. Savstrup simpelthen op og lægge låg på Remeli på afleveringen. Og stort overblik af Gidsel. Og det der, det betyder noget for Lauke. Skade har kostet ham mange store øjeblikke med det danske landshold. Den her slutrunde skulle ikke ødelægges af en skade mere. Og et presset fransk hold, der tager timeout efter lige under 7 minutter. Danmark foran med 6-2. Defensivt rigtig fin. Nej, du bliver bare derovre. Nej. Defensivt rigtig fin. Når vi bliver taget på de der, hvor vi lige skal bakke lidt om. Lad være at træde skridtet ud på mem. Tager det lange skridt rundt om. De stående for fødderne stilet, så tager vi klar på løbeskud i stedet for. Angrebsmæssigt. Fransk højre mand. Ikke Savstrup rykker herover. Mathias går lige ned. Holder den, så kommer Pytlik i forbevægelse ind over midten. Savstrup med skrigning. Mikkel ud bredt. Mathias klar i midten anden gang. Ikke? Hey, vi vil nu! Ved med at spille vores spil. Hvad kæmper vi for? Og fint fokus fra Nikolaj Jakobsen. Angrebsmæssigt den næste åbning dikteret. Og så lige lidt Desinger på Dikamem. Håndboldkampe var jo desværre 60 minutter, men det er svært at ønske så meget mere. Her hvor der er spillet 7. Remeli. Der kom Karabatic. Han må nøjes med et frikast. Karabatic over moser igennem. Ja, så skal der også en arm i vejret. Der kom en scoring i stedet for fra Nadim Remeli. Ja, nu har han fået smag for det. Rasmus Lauke. Og hvorfor ikke også bare smide bolden i nettet? Og hvor er det dejligt at se Rasmus Lauke tage ansvar. Her bliver han godt nok snydt. Det er en lækker scoring, ikke? Janis Lend, der løfter den over. Niklas Landin.
Gissel, og hvor er det flot lavet, det der, Mathias Gissel, der fuldstændig sætter en franskmand af. Men de kommer flyvende, franskmændene. Straffekast begået af Magnus Saustrup. Også får sig en advarsel. Jeg kan rigtig godt lide, at han kun får en advarsel. Saustrup. Og nu fik vi ikke den her fra Mathias Gissel. Prøv en gang her. Det er altså Fabregas, verdens bedste forsvarsspiller. Han lige tager og laver en Radinovic på og glider igennem, som var det en leg. Kentan Maé ind for at tage straffekast der. Det er han god til, normalt franskmanden. Og her bliver det også til en scoring til 5-8. Gissel i midten igen. De har simpelthen ikke styr på ham. Nej, han er virkelig udfordret inden. Spilleren med nummer 23 kan ikke følge med. Niklas Landin. Ja, der bliver fløjtet frikast. Det var ellers endnu en lækker redning. Dylan Naï. En ny fransk scoring. Og heldigvis fløjte Danmarks vej. Bare lige rigtig styr på den. Saustrup. Den kendelse der skal vi da være rigtig godt tilfreds med. Det er som om han tabte den, Saustrup. Det der, det er godt spil for Gissel ind til Saustrup, og så kan vi byde velkommen til Vincent Gérard i det franske mål. Første redning for ham. Nej, heldigvis. Efter 10. forsøg. Ikke en målmand, der sådan kamp efter kamp er blandt de absolut bedste i verden, men vi ser jo kampe, hvor han spiller rigtig, rigtig godt. Gérard. Ja, OL-finalen blandt andet. Danmark tabte. Og hvor der er meget bevægelse i Mathias Gissel og Simon Pytlik, og det er et fransk forsvar, der ikke får et øjebliks ro. 10-6 til Danmark. Og det ligner noget, vi har set før, ikke? Den her bevægelighed, der er imellem de her to spillere, Pytlik og Gissel. Ikke meget offensivt, vi har set fra Nikola Karabatic de første 12 minutter. Nej, det har han haft godt styr på. Niklas Kirkelykke. Han er heller ikke en spiller. Karabatic, der er der, hvor han skal være. Ja, afslutningen fra Remili, der snyder Landin. Ja, der er et godt greb om Gissel i den her situation. Markerer de to dommer. Og han er jo ikke en håndboldspiller, der skåner sig selv, Mathias Gissel. Han får en masse tæsk, og det ved han godt. Og det er en del af hans måde at spille på. Ja, det er det. Han er altså så hurtig, så han meget ofte slipper for at ryge ind i de helt store tæsk, fordi han glider igennem. Og mindre han selvfølgelig møder Kroatien. Og her ligger afslutning fra Gissel, men Gérard på plads igen. Ja, den var ikke... Ja, han står lidt og undskylder Mølgaard, ikke? Når der går et stykke tid, før dommeren sådan lige skal overveje at tænke, så sidder man altså og holder vejret.
det er henne et uheld. Han er røvet i 2 minutter. Og Kentay Mae får en mulighed mere over for Niklas Landin. Det er den duel, hvor der gerne må være dansk overtag. Og det kom der så der med redningen fra Niklas Landin på Kentay Mae, der ikke har brændt mange straffekast her ved VM. 3 styks før i dag. Nu bliver han pillet af Landin. Og prøv at se den måde, han tager det på. Fuldstændig rolig, Niklas Landin. Ryger ikke på at få finten til at starte med. Og har en idé om, at skuddet kommer i venstre fod. Og tom mål for Danmark her i undertalsspillet. Og så var Niklas Kirkelykke der også. Ja, han står jo mest ude på fløjen, men han har jo et fremragende skud fra distancen. Og en helt anden type spiller. En Gidsel kan skyde fra distancen, kan holde afstand. Og der er du altså helt ret, at han har en hammer af den anden verden. Og ja, Karabatic, der forsøger sig, men Landin har totalt styr på ham. Et angreb, der var sat op til Karabatic, og som blev lukket ned af Landin. Det er fint, at Savstrup lige kommer ind og giver ham et lille tryk. Kommer Kirkelykke igen, og igen bliver det til en dansk scoring. Og så er Danmark også fuldtallige om et par sekunder. Her bliver Mølgaard sendt tilbage ind på banen. Straffekast til Frankrig. Danmark vinder altså den her undertalsperiode med 2-0. Ja, takket være Kirkelykke, som også ser defensivt inden og stop. Karabatic. Men offensivt. Ej, hvor er det flot. Melvin Richardson spiller ikke meget. Nu kommer han ind og tager straffekast. Og Frankrig op på 8-12. Her var vi har rundet et kvarter af første halvleg. Det er Danmark, der styrer det lige nu. Og det, som var min største bekymring, nemlig det her etablerede spil 6 mod 6 imod Karabatic, imod Fabregas, bevægeligheden, fysikken. Fuldstændig bragt til skamme. 12 danske scoringer. Og Pytli, Gidsel, Kirkelykke i hopla. Afbrænder på den nye mand i målet, Remy Desponet. Jeg vil ikke afslutte selv. Karabatic sætter i stedet for Janis Lend op. Og prøver en gang her. Det kan gå så hurtigt. Marginalerne ikke med Gidsel overlægger. Og i stedet for +5, som det stod for 40 sekunder siden, så hedder det altså +3. Brandi, der har gang i opvarmningen. Venstre bak for Frankrig. Hvor er det elegant. Mathias Gidsel. Og vi har kommenteret rigtig, rigtig mange kampe med ham her. Nummer 23. Fabregas, Ludovic. Og prøv lige at se den her situation. Farvel og tak. Og så bliver jeg nødt til lige at hive lidt i nødbremsen. Og prøv at det her. Det er jo sket 4-5 gange. Ja, altså. Det er Champions League-finaler. Det er finaler på den store europæiske scene. Jeg har aldrig set ham blive sat så mange gange på små 17 minutter. Barcelona spiller Ludovic. Fabregas, der må ud og sidde i 2 minutter. Dansk overtal. Der
Der er plads til Emil Jacobsen, og den går ind. Første finalescoring fra ham. Ja, dejligt at følge igen. Nikolaj Jacobsen nede på den danske bænk. Der er lige lidt ord på Mikkel Hansen lige i forhold til at overtage spillet. Så ryger han lige over til Emil Jacobsen og kommer med lidt desinger der hele tiden i gang, hele tiden i bevægelse. Den danske landstræner. Det er en fremragende aflevering af Nedim Remili ind til Luka Karabatic her. Fra en straffekast igen. Altså også bare en gudsbenået håndboldspiller, Remili. Værsgo. Aktiverer 2 danske spillere, så ligger man bag om ryggen. En stregspiller. Melvin Richardson igen. Og igen med en fransk scoring. Den 10. af slagsen for dem. Efter 18 minutter. Og stadig Danmark med et par 20 sekunder i overtalsspillet nu. Mikkel Hansen, der dirigerer bolden via en fransk hold ud over sidelinjen. Den skal han altså lige ud og finde. Emil Jacobsen, der går lidt sekunder med det. 8 sekunder til Frankrig er fuldtallig. Der, Simon Pytlik, der er plads nok. Og der er scoring igen. Det er 5. mål af Simon Pytlik. Og det er en mand, der åbenbart ikke har naver over at stå i en VM-finale for første gang. Ja, jeg roste ham for hans mod, den måde han spiller på, hvordan han tager ansvaret. Og man glemmer fuldstændig, at det er hans slutrunde debut. Søn af mangeårig kvindelandstræner Jan Pytlik. Og nu er Simon selv ved at skrive sig ind i den danske håndboldhistorie. Og det der, det koster altså desværre en 2-minutters udvisning til Emil Jacobsen. Elohim Prandi er den nye mand på venstre bak, der er med til at sætte angrebet op sammen med Dika Mem. Ja, ham har vi her. Der ved vi godt, hvad der kommer der, ikke? En enorm fysik. Ikke i højden, men mere i drøjden, bevægelighed, og så har han også et fantastisk skud. Det er en anderledes opgave for Kirkeløk over på højre bak. Og igen, Remili, der er en helt afgørende spiller i det franske angrebsspil. Gør det til 11-14. Og ind med Magnus Landin på den danske venstrefløj, i stedet for at udviste Emil Jacobsen. Magnus Landin løber ind, sådan har det danske hold spillet. Gennem hele første halvleg tvinger man både Dika Mem og Remili ned. Hold øje med Magnus Landin med nummer 4. Så er der plads til Pytlik til at angribe. Og der er måske også plads til Gissel her. Videre til Simon Pytlik. Sekunderne går på Emil Jacobsens udvisning. Første aflevering gået 3 igen her. Pytlik. Så du den? Det var ikke meget, den manglede. Og sikke en power, han har i den arm. Ja, der skulle afsluttes. Armen var op, og det var ved at være tid. Ja, den er vundet af Henrik Mølgaard. Fremragende dansk forsvarsspil.
Og det er altså Dika Mem, han pakker ind der. Og det er jo lige så godt som en god offensiv aktion. Det han laver Mølgaard. Det er så spillet op og ligge blok igen på Dika Mem. Og det samspil, Saustrup-Mølgaard. Det har været stort set fejlfrit de sidste par kampe. Ja. Der kom den første redning fra Desponé, som stod fremragende, da Frankrig slog Tyskland i kvartfinalen. Der havde Gerard ikke redningerne, så kom Desponé ind og havde dem i stedet. Ja, han gjorde forskel, Desponé, i den semifinale. Kvartfinale. Undskyld, kvartfinale. Prandi. Og nøjes med et frikast. 7 minutter og en chat tilbage af første halvleg. Plus 3 til Danmark. Det er altså Emil Jacobsen derinde og har godt fat i Dika Mem. Nu skal vi holde fast her i forsvaret, og der kom afslutningen fra Prandi. Og det er lige præcis det, han kan, Prandi. Jeg tror, den danske spiller, der dækker ham, tænker, det har jeg styr på. Han er taklet. Men den her eksplosivitet her, og alligevel sendt et skud afsted med fart og kvalitet. Og så er det Nikolaj Jacobsen, der føler behov for en timeout. Frankrig kommer tættere på, men Danmark foran 14-12. Vi spiller lige Frank igen. Og så spiller vi det med falsk. Vi vil sige, Mikkel kommer bag af Mathias. Pytlik kommer ind over midten. Saustrup starter i midten. Ja, så vil jeg godt, når Hias ligger offensivt derovre, så må Kirke ind og stå der og få det trykket ned. Finde afleveringen og gå på, og så kommer du ind over midten, Saustrup klar, ikke? Lidt mere fokus. Vi skal løbe hurtigere hjem. Og se, om vi kan få gjort den midtzone lidt tættere, ikke? Og så skal vi holde det fysisk. Så det slip bliver trykket lidt for langt tilbage nu, ikke? Kom, videre, gutter, videre! Nej, vi skal se, om vi kan finde intensiteten igen. Kom, kæmp ud for! Ja, en afsluttende sætning fra Niklas Landin, der vil egentlig meget godt opsummere de seneste minutter, at Danmark de skal finde intensiteten igen, efter at have haft styringen i meget af den her kamp. Ja, finde initiativet, momentum. Man sidder også lidt med den der følelse af, at det ikke er lige at være at tippe. Franskmanden er rent offensivt. Fået bedre glide i deres spil, og kæmpe stor forskel også, at Prandi er kommet ind i stedet for en Karabasis, der godt nok ligner, at han ikke har det godt. Og så det her system, om han dikterede Nikolaj Jacobsen. Gissel helt over i venstre side, og det er ikke nogen begrænsning for Mathias Gissel at score for 4. gang. Ja, knyttet næve for Gissel. Og det er også klogt, ikke? Valentin Port er lige kommet ind, har ikke rigtig fundet sine ben endnu, og hvor ligger angrebet så direkte ned på ham. Gissel, der i sine 3 første slutrunder kom på All-Star-holdet ved VM 21, blev MVP til bedste spiller ved OL i Tokyo, All-Star-holdet VM sidste år. Og ved den her slutrunde bliver han da som minimum VM-topscorer. Det er ret vildt. Der er 23-årig Mathias Gissel. Ja, det er det. Spørger du mig, så skal han også være MVP i år. Ja, Niklas Landin, der måske vil konkurrere om den titel i hvert fald. En ny god redning. Det var den 5. af slagsen. Og han ligner en målmand, der hvor han skal være. Han er i finale humør. Blik kan finde vej omkring de store drenge derinde. Fabregas og Remili. Ja, det danske spil. Mere end nogen anden kamp bygget op
omkring de her 2 virvelvinde på bakkerne. Pytlik, Gidsel, Mikkel Hansen indblandet i meget, meget lidt. Pisker rundt, de 2 drenge der. Nu kommer armen så i vejret. Gidsel. Ja, og der var en angrebsfejl. Og han skal løbe hjem. Ja, han skal løbe hjem, Gidsel. Jeg ved ikke, om man er ved at være træt. Det er sjældent ikke, at man ser ham, hvor han ikke spurter hjem. Han bruger mange kræfter. Har brugt mange kræfter i den her slutrunde. Han tager utrolig mange kontraløb også. Nu skal han lige finde 4 minutter mere i tanken, inden Danmark kan gå til pause. Og der var Ludovic Fabregas. Anden scoring. Og Frankrig op på 13-15. I sådan en periodekamp, hvor man godt lige kunne tænke sig, at Mikkel Hansen måske lige steg til værs og klappede en enkelt ind. Har ikke haft afslutninger endnu i kampen. Mikkel Hansen. Nej, bare en enkelt assist. Noget Lauke spillede på, det er jo også en mulighed. Lauke har jo meget mere kvalitet i mand-mand-spillet. Egentlig bare for at skifte lidt. Mikkel Hansen har ikke gjort det dårligt. Kommer armen hurtigt i vejret. Og hvad vurderer de 2 dommer i den her situation? Ja, det er en 2-minutters udvisning til Ludovic Fabregas, og det er anden gang, at han ryger ud. Jeg holder øje med hans venstre knæ. Det ser ud som om, han lige løfter det, og Gidsel skal løbe forbi. Det er meget sådan et enkelt lår fra Fabregas. Er cirka samme størrelse som 2 stykker fra Mathias Gidsel. Men det er altså den mindre og hurtigere Gidsel, der vinder flest dueller. Og nu sørger for dansk overtal. Ja, kom så, Danmark. Angrebsfejl. Valentin Port, der læser de danske tanker. Og jeg synes, Port er i bevægelse. Prøv at se her. Han står ikke stille, og så er det Pytlik, der løber ind i ham. Det er Port, der løber ind i Pytlik. Pause til Dickamem, Melvin Richardson. Inden her, Remili sætter sig igennem og får frikast. Også 2 spillere, der kender hinanden godt. Mølgaard, Remili, tidligere holdkammerater. Godt spillet. Ja, det er frygteligt godt spillet. Jeg har ikke meget for at sige det, men det er flot håndbold. Vi har kommenteret Frankrig et par gange. Den her formation, eller den her, har jeg ikke set før. Brandy med det hårde pres, og Remili bevægelse uden bold. De nærmer sig Frankrig bare bagud med en enkelt nu. Pytlik bliver nedlagt og får frikast. Sprede og Lelle Blø råb her i den ikke helt fulde Tele2 Arena. Gidsel bliver nedlagt. Og hvad finder dommerne på her? Nøjes med et frikast. Franskmændene er ikke enige. Armen i vejret. Kom så Danmark. Simon Pytlik flyver igennem og scorer. Og det var lige præcis, hvad der var brug for. 6. scoring i første halvleg af Simon Pytlik. Hold da op, hvor skyder han brystet frem. Ja, det gør han i sådan en svær periode, hvor Frankrig har overtaget. Jamen, så ikke overraskende. Så det er jo en stjerneskud på venstre bak. Og så på det brede punkt. En enorm styrke. Og han bevæger sig den vej ud af banen. 13 ud af 16 scoringer. 10 ud af 16 scoringer kommer fra Gidsel og Pytlik her. Ny fransk scoring, Remili, der igen finder løsningen, men han mangler altså nede i forsvaret lige nu. Ja, sådan en scoring fra Remili, hvor jeg tænker, den skal han have, Niklas Landin. Han er ude på 25%.
Det sidste halve minut af første halvleg. Og lad os bare få Danmark til at køre sekunderne ned og finde en sen scoring. Så Frankrig ikke når mere den anden vej, men armen kommer i vejret allerede her. Ja, der er flottet frikast. 8 sekunder. Mikkel Hansen. Mikkel Hansen! Og hvor røg den bold hen? Den er under Mikkel Hansen. Ja, de får kaldt frikastet tilbage, og de når ikke det her. Franskmændene, et dansk hold, der har været foran stort set samtlige minutter af første halvleg, men også et dansk hold, der alligevel bliver udfordret af franskmændene. Ja, de spiller virkelig med fysikken. I de sidste 10 minutter, så synes jeg, at deres angrebsmæssige del, der er meget bedre flow. Og Brandia, han er kommet ind. Det giver altså bare noget mere tryk på den danske midterakse. Og så ham her, vi har i billedet til Mikkel Hansen. Jeg vil da rigtig gerne have, at han også melder sig mere ind rent offensivt, fordi det har ham her gjort Pytvik. Det danske hold går i omklædningsrummet foran med 16-15. Og efter alle deres kampe ved den her slutrunde, der har du, Lars Grov Jeppesen, givet de danske spillere karakterer hele 10 gange. Har du været så flink, at du har uddelt, hedder det, et 12-tal. Men hvilken dansker har været bedst ved slutrunden, når det hele store regnestykke med din karakter egentlig bliver gjort op? Det svar, det kan man finde inde på dr.dk/VM eller i vores nyhedsapp lige nu. Vi tager en kort pause her fra Stockholm. Vi har en tv-avis til jer lige om et øjeblik, inden vi er tilbage med vores VM-studie. Når krig og tørke raser og verden brænder, så er det børnene, der betaler den højeste pris. Deres nød er umenneskelig og kræver handling nu. Vi har før vist, at vi er et lille land med et stort hjerte. Lad os vise det igen. Vær med. Nej! Der er 130.000! Til en smuk, rørende og underholdende aften, hvor vi står sammen. Der er så mange dejlige mennesker, der ringer ind. Danmarks Indsamling. Lørdag kl. 19 på DRTV og DR1. Musik for enhver smag til Dansk Melodi Grand Prix. Glæd dig til årets musikfest 11. februar på DRTV og DR1. Vil du opleve Danmarks største musikfest live, så er der stadig billetter på drbillet.dk. Du skal være mere selvstændig og blive klar til voksenlivet. Venligt hilsen, eksperten. Tænk, hvis du havde et hold hemmelige eksperter, der kunne hjælpe dig med at få styr på dit liv. I dag skal du udfordre dit pleaser-gen. Det, du bare ikke lige ved, er, at eksperterne er dine forældre. Du skal gå i karakter som den besværlige kunde. Sig tjener og knips. Jeg har aldrig gjort toilettet rent her. Take over. Far og mor får magten nu på DRTV. Ja, nu er der altså pause i VM-finalekampen mellem Frankrig og Danmark. Vi tager lige en 10-minutters tv-avis, og så håber vi, at de danske håndboldherrer med denne lille pause kommer tilbage med fornyede kræfter og hiver sejren med hjem. Hej, Nora. Regeringen vil halvere størrelsen på den bankgaranti, det kræver at få sin partner til Danmark. Men det er for sent for Camilla Nygaard Jensen her, der nu må flytte til Sverige for at samle sin familie. Jeg vil bare gerne have, at vi bare kan være her sammen, uden at man skal være nervøs for, hvad den næste dag bringer. Velkommen til en kort tv-avis. Vil man gerne have sin udenlandske ægtefælle her til Danmark, så skal man stille med over 100.000 kroner i bankgaranti. Men det beløb vil regeringen nu halvere for at lette familiesammenføringen i Danmark. En situation, Camilla Nygaard Jensen her kender alt til. Hej, Nora. At kærlighed koster, lærte Camilla Nygaard Jensen for alvor for godt 2 år siden. Altså, jeg kunne ikke skaffe 100.000 plus. Altså, det var umuligt for mig at skaffe. Hun havde ikke råd til den bankgaranti, der skal stilles for, at hendes filippinske kæreste kan bo i Danmark. Man står højgravid og skal føde om 3 måneder, og så står man og siger farvel til faren til ens barn. Det er ikke særlig sjovt. Og det har haft store konsekvenser for familien. Noel så jeg først sin søn, da han var 11 måneder gammel.
Som reglerne er nu, skal man kunne stille en økonomisk garanti på godt 100.000 kroner for at få sin ægtefælle til landet. Men den vil regeringen nu halvere. Det har vist sig, at der er nogen, der kommer i klemme og ikke kan få familiesammenføring, når den er så høj, og derfor så har vi valgt at sætte ned. Bankgarantien er et slags økonomisk sikkerhedsnet for kommunerne. Beløbet er fastfrosset i 10 år, så skulle den udenlandske ægtefælle komme på kontanthjælp, så tager kommunerne af bankgarantien og udbetaler den som kontanthjælp i stedet. Derfor kritiserer flere partier i oppositionen nu regeringen for at lempe på udlændingepolitikken. Det synes vi er en dårlig idé, fordi vi risikerer altså, at der kommer folk til Danmark, som ikke kan forsørge sig selv. Det er jeg ikke enig i. Det handler om, både for familiesammenføring og for andre udlændingepolitiske sager, det er et spørgsmål om, hvorvidt man samlet set sørger for, at der kommer få mennesker til landet. Og det gør vi stadig, uanset at vi sænker denne her garantistillelse. Camilla Nygaard Jensen synes forslaget er en god idé. Det er helt klart et stort skridt i den rigtige retning. Men for familien kommer det for sent. De flytter nemlig i stedet til Sverige. Det kan ikke slå mig ud, at Danmark skal være sådan her. Og det er også derfor, jeg sidder her i dag og rykker til Sverige og skal nok finde en vej. Og så til håndbold-VM-finalen mellem Danmark og Frankrig her i pausen. Her i pausen er stillingen 16-15 jo til Danmark, så det kan ikke være meget tættere end næsten. Og danskerne kan altså skrive historie med en sejr over Frankrig. Så kan håndboldherrerne blive de første til at vinde VM 3 gange i træk. Og Joshua Hollingdale, du følger jo det hele så tæt på, man overhovedet kan komme. Der var stor optimisme, før kampen gik i gang. Hvordan er selvtilliden blandt de danske tilskuere i Stockholm lige nu? Der er stor optimisme, før kampen startede. Og inde i arenaen under det meste af denne her første halvleg var der fuld knald på og masser af tro på det fra de danske fans. Gutter, vi er foran med 1. Tror I stadig på det? Ja. Hvad med dig, Malte? Ja, jeg håber, at vi kan gøre det. Det kunne være godt i hvert fald. De var jo foran med så mange i starten. Danmark Landin reddet. Nu er det kun 1. Der er jo en helt anden halvleg tilbage. Hvordan bliver den, tror I? Spændende. Rigtig spændende. Og nervepigerne. Nervepigerne? Hvordan har nerverne det lige nu, Malte? Jeg er bare bange for, at vi taber, men jeg tror godt, at vi kan. Du tror stadig på det? Ja. Det er jo historie, der er på spil her. Hvis de vinder for det her 3. VM i træk, hvor stort vil det være, hvis de hiver den her hjem? Rigtig stort. Det vil det. Et til om 2 år? 1 til om 2 år, det tror du? Hvorfor ikke? Nu skal de lige vinde den her først. Gør de det? Tak. Nu skal der gives klar besked til de tusindvis af grundejere landet over, der måske bor på en grund, der er PFAS-forurenet. Det kræver flere partier på Christiansborg, efter at vi i DR har fortalt om flere end 16.000 grunde, som regionerne frygter kan være forurenet. Det er jo ikke særlig sjovt, hvis der har været PFAS-forurening i blommerne. Anne-Louise Bergstrøms have Søborg ved København er på regionernes liste og kan altså være forurenet med skadelige PFAS-fluorstoffer. Men hun er ikke blevet kontaktet af regionerne, og det samme gælder for tusindvis af andre grundejere, men blandt andre Enhedslisten kræver handling nu. Ja, når regionerne ligger inde med den her viden, så mener jeg også, at vi bliver nødt til at oplyse befolkningen om, hvorvidt det er deres have. Grundlæggende så aner vi ikke, hvad der er op og ned, om der overhovedet er potentiale for en forurening. Så jeg synes, det er ganske fornuftigt, at vi afventer og får noget mere viden, inden vi bringer det videre til borgerne. Tyrkiet er klar til at acceptere Finland som medlem af NATO. Det siger den tyrkiske præsident Erdogan, efter en mandag slog fast, at Tyrkiet ikke vil støtte svensk medlemskab af alliancen. Begrundelsen var Rasmus Paludans koranafbrænding foran Tyrkiets ambassade i Stockholm. Finland og Sverige har ellers sammen søgt om optagelse i NATO. Det er jo godt, der kommer et løft i de ordinære dagpenge, men jeg synes faktisk ikke, det er en fair fordeling, at man så sender regningen til de unge. Fra maj vil nyuddannede på dagpenge nemlig få op til 4.400 kroner mindre på kontoen efter 3 måneders ledighed. Samtidig halveres dagpengeperioden for de nyuddannede, altså dimittenter, fra 2 til 1 år. Til gengæld vil dagpengemodtagere, der har været i arbejde, kunne få op til 3.700 kroner mere i de første 3 måneder, de er ledige. Og ifølge ministeren, så er det helt fair, at det er de nyuddannede, der skal betale for det. De stiger stadig fra deres SU og til den nye dagpengesats, men knap så meget som det, vi har været vant til. Og det er, synes jeg, helt rimeligt, især i en tid, hvor der i høj grad er brug for deres hoveder og deres hænder ude på det danske arbejdsmarked.
Politiet i den amerikanske delstat Tennessee har opløst den politienhed, hvor 5 nu drabsigtede betjente var ansat. De 5 sigtes i sagen om den 29-årige Tyree Nichols, der døde efter en voldsom anholdelse tidligere på måneden. Politiet offentliggjorde fredag videoer, der viser, hvordan betjentene sparkede og slog Nichols. I New Zealands største by Auckland har enorme mængder regn hen over weekenden indtil videre resulteret i 4 dødsfald og store ødelæggelser. Fredag var den vådeste i byens historie, og derfor har myndighederne nu erklæret lokal nødretstilstand. Skybrud har sat storbyen Auckland under vand. På blot 15 timer fik byen næsten hele den mængde regn, som der normalt falder i løbet af en hel sommersæson. Det har givet vandproblemer i lufthavnen, timelange strømafbrydelser og sendt folk fra hus og hjem. I am alone staying here again tonight because, as I said, I got no other options. Men de voldsomme oversvømmelser er også livsfarlige. Manden, der boede i huset her, er en af de 4 personer, der indtil videre har mistet livet til vandmængderne. He's lived here a long time, and he will be sadly missed. Det newzealandske militær er blevet sat ind for at hjælpe med evakuering af borgere. Og fredag besøgte landets nyindsatte premierminister også området. Having just surveyed some of the extensive damage, both on the ground and in the air, it's clear that it's going to be a big clean-up job. Ifølge New Zealands meteorologiske institut er uvejret ikke over, og borgere rådes derfor til ikke at gå ud. Og de skal måske forberede sig på flere møder med de ødelæggende vandmasser i fremtiden, for det er klimaforandringer, som menes at være skyld i oversvømmelserne. Og du er også vant til os nu, Louise, men forhåbentlig ikke så meget som det her. Nej, men det næste døgn byder trods alt på lidt regn og blæst til Danmark. Og regnen har allerede så småt gjort sin entré ind over landet, men det her større sammenhængende regnvejr kommer i løbet af natten til at tøffe tværs ned over landet fra nordvest, og i forbindelse med den her frontpassage, så tiltager vinden. Og mange kommer i morgen til at stå op til spredte byer den første del af dagen. Der vil også være nogle enkelte grøntehuller, hvor solen kan kigge ned, og det bliver der mere af i løbet af eftermiddagen, hvor det efterhånden tynder ud i byerne, der bliver mere plads til solen, og efterhånden også mest tørt vejr. Og som sagt, gevaldigt blæsende i morgen over hele linjen, i særdeleshed ved de vestvendte kyster, hvor man lokalt kan få vindstød af stormstyrke. Så jeg sender medvind herfra og hele vejen til Stockholm. Ja, grøntepauser, det kan vi godt få brug for i den her anden halvleg, var Josefine. Vi suser tilbage til jer og den her drønspændende VM-finale. Ja, der er pause lige nu. Der står altså 16-15 til Danmark. Og det var jo, Camilla, et dansk hold, der fik en super fin start på den her kamp, anført af Niklas Landin. Ja, en rigtig god start. Meget, meget fart på vores angrebsspil. Vi står godt i forsvaret, og Niklas står godt, lukker helt af. Så falder den lidt her i løbet af halvlejen. Ja, så sker der noget undervejs, Claus. Frankrig får ligesom et større overtag. Hvad er det, der sker i det? Jamen, det er blandt andet, at Niklas Landin han ikke har de samme redninger. Altså det, man jo nogle gange bliver en lille smule snydt af. Jeg synes egentlig, at forsvaret var okay. Men de har altså stadigvæk nogle enormt store chancer, franskmændene, som de brænder på Niklas Landin. Og når han lige pludselig ikke har de redninger, jamen så giver det sig selv, så kommer de tilbage. Og så er de faktisk forsvarsmæssigt, synes jeg, fået lidt mere bevægelse i deres fødder. I starten var vi i stand til at løbe dem lidt over enden. Simon Pytlik har brændt et par stykker, selvom han har spillet en afsnitlig flot kamp. Så har han lige et bagbrænder, og det giver nogle franske kontramuligheder, og der har de virkelig været, synes jeg, imponerende. Ikke at jeg ikke var klar over det godt, men deres overblik og deres ro i kontraen, den har været fremragende. Simon Pytlik har scoret 6 ud af 9 forsøg, men jeg er med på, at han brænder nogle stykker, men vi må vel også give ham noget credit for at blive ved at prøve at have det der gå på mod, ikke? Jo, selvfølgelig. Han har spillet en rigtig, rigtig flot første halvleg. Og hvis vi ikke havde haft ham, altså, så havde det bestemt set lidt anderledes ud. Jeg synes, han har spillet fremragende, og det er helt naturligt, at han måske falder lidt i kadence her i slutningen af halvlejen, ikke? Og det er jo her, der er andre, der skal træde til. Jeg er faktisk rigtig glad for at se, at Lauke også kommer ind og gør det rigtig godt i de der kontra, han har været med i. Men vi har behov for en Mikkel Hansen, der er mere skudfarlig ude bagved. De to, Gissel og Pytlik, de er virkelig gode, scorer mange mål. Men nu er vi altså oppe og spille mod et virkelig, virkelig godt fransk hold. Mikkel er nødt til at skyde noget mere ude bagfra, så vi kan få åbnet endnu mere op.
Ja, det kræver masser af energi, den måde, de også startede ud på men jeg vil Danmark, også sige, at vores spillestil ligger jo selvfølgelig ikke lige til, at han kan tage et skud, fordi han er den her spilfordeler og lægger jo nogle lækre afleveringer, har en sindssyg afleveringshastighed. Men han har også behov for bare lige at få et opspil eller 2 opspil, så han kan få de her skud og score. Men Claus, selvom vi fører med en, så er der ingen tvivl om, at det var Danmark, der havde mest brug for den her pause. Hvad er det ligesom Nikolaj Jakobsen, han har skulle rette ind på nu? Jamen altså forsvarsmæssigt, som han også sagde i timeouten, vi bliver nødt til at holde noget mere højde. Fordi hvis de kommer for tæt på, for det første skyder de for godt, og når de kommer... Altså hvis vi så ikke er meget, meget langt fremme, så kommer de så tilpas tæt på, at de kan begynde at ramme Fabregas. Og han har igen vist sig at være enormt stærk. Altså så det er bare et sindssygt svært hold at spille mod. Altså så kommer Brandi ind på et tidspunkt her og river hele forsvaret fra hinanden. Så der er rigeligt at se til det danske forsvar. Rigeligt at se til, men vi tror stadig på det her danske hold. Nu skal vi altså have den her VM-finale afgjort. Op til jer, Lindet og god fornøjelse. Ja, tak for det. Spillerne står klar til at starte anden halvleg, og mens franskmændene sætter gang i bolden lige om et øjeblik, så lad os lige få en frisk kommentar fra den danske assistenttræner, Henrik Kronborg. Kronborg, hvad har I talt om i pausen? Ja, vi skal forsøge at holde lidt højere angrebstempo, og nu får vi Lauke ind og ser, om vi kan vinde flere dueller. Og forsvarsmæssigt, der skal vi sørge for at holde højde, når de ligger og trykker os. Tak for det. Ja, interessant. Rasmus Lauke skal ind med tempo i det danske angrebsspil. Først så skal Danmark altså lige stå nede i forsvaret. Her, Kentan Mae, der er kommet ind fra start for franskmændene. Og i alle tidligere finaler mellem Danmark og Frankrig har det hold, der har været foran ved pause, endt som vinder. Målforskellen har der jo aldrig kun været et enkelt mål. Hold da op, de kan med dem, der sørger for, at det er helt lige 16-16. Og han slår sig også lidt i situationen, den franske stjerne. En afslutning. Ja, det er lidt af et mål, det der. Og det her, det synes jeg er spændende. Jeg snakker også om det første halvleg Lauke med nogle helt andre kvalifikationer, nogle helt andre ting, han kan meget, meget stærkere i mand-mand-spillet. Så nu har vi altså 3 inde i bagkæden, der kan det her. Og fantastisk aflevering fra Mathias Gidsel, og den danske offensiv kommer flyvende ud efter pause. Savstrup til 17-16. Gidsel med et lille sammenstød derinde, og der skal lige tørres op. Og jeg tror også, at Grabil får at vide, at du behøver ikke at smide dig, når du løber ind i lille Mathias Gidsel. Og vi får den her. Nej, det er for sent. Den får vi ikke igen. Der var lige lidt mundhuggeri mellem Gidsel og Grabil. Men for Søren, en VM-finale. Savstrup, der står godt fast derinde. Overfor Luka Karabatic. Ingen Nikola til at starte på i anden halvleg. Til gengæld skudarmen fra Brandi. Han skal rammes, Brandi. Han skal have en tackling, når han hænger op i luften. Ikke sådan, så han falder til jorden, men bare sådan, så han bliver generet i skuddet. Gidsel, der finder en kæmpe åbning, men redning af Desponé. Det var en af de chancer, der gerne må give mål i en VM-finale. Angrebsfejl på Mae. Det kunne være rart at få et godt gennemspillet dansk angreb. Ja, det er altså en god aktion af Magnus Landin. Et godt gennemspillet angreb, hvor vi også får smidt bolden i kassen. Og der kom Lauke med al den power, vi kender ham for, når han er allerbedst. Og prøv lige at se den attitude fra Rasmus Lauke nede på bænken. Og det kan altså give det danske angrebsspil en helt ny dimension.
Og første mand til at gå ind og støde brystet sammen med Rasmus Lauke. Manden, han har erstattet Mikkel Hansen. Ja, en holdpræstation, det her. Luka Karabatic på banen. Simpelthen frygt. Og Gilles, den franske landstræner for den danske kontrafase. Han har slet ikke samme niveau som hverken Fabregas inde på stregen eller Tonar. Brandi, der løber sammen med Savstrup. Og der kan ikke gå evigheder, før der kommer en arm i vejret på det her angreb. Nej, han signalerer lige på Brandi, han bliver ramt på halsen. Det kan han signalere. Alt det, han vil. De kan med op og flyve. Godt, Henrik Mølgaard. Rigtig, rigtig godt. Og nu er de nordmakedonske dommerarme altså i vejret. Henter mig. De kan med. Ja, taber bolden. Dobbeltdribling. Og ved, han skal op og stå igen. Og det er jo pludselig et helt andet våben, Rasmus Lauke, der var dømt ude af den her slutrunde. Vi tænkte, at han så spillede alligevel. Ja, okay, men hvor meget kan den lægge? Men en Rasmus Lauke i topform er jo en absolut topspiller. Ja, han kan gøre forskellen. Og her skaber han fuldstændig pladsen til Mathias Gidsel. Og det er noget, der kan være afgørende for Danmark, at Lauke spiller sådan der. Det er Mikkel Hansen, det er Mensa, det er Nikolaj Jakobsen med det samme henne. Og klask hånden sammen med Lauke efter den her kraftpræstation. Ja, når lige at få sagt, at han kan gøre forskellen, og så gør han forskellen. Lad os se det her forarbejde. Også vigtigt, at ham her, Gidsel, holder sig varm i det opgør og sætter målene ind efter et par misser. Ja, Larsgaard Jeppesen, og sådan kan en mavefornemmelse ændre sig på 5,5 minutter. Efter Frankrig sluttede godt af i første halvleg. Danmark, der har startet bedst efter pausen. Og Tonar ind igen på stregen for franskmændene. Ja, jeg skulle lige til at sige, prøv at se den her forsvarslinje. Savstrup, Mølgaard, Kirkeløkke, alle tre ud over 3-meteren. Så vil det altså give plads inden bagved. Når lige at få det løst, Kirkeløkke. Der er ikke så meget plads derude, og heller ikke plads nok til at overliste Niklas Landin. Godt, Niklas. Hører vi ned fra den danske bænk. Første redning efter pause fra den danske anfører. Og igen Rasmus Lauke, der skaber pladsen. Simon Pytlik siger tak for hjælpen og gør det til 2017. Nej, vi har ramt noget momentum her. Lige pludselig så kæmper de offensivt. Der kom Brandi og fandt hullet. Her Gidsel er fri. Og så Gidsel! Han er jo skudt ud af en kanon, og der er straffekast, og de kan med. Skal nok finde en plads at sidde på. Eller finde plads at sidde på bænken. Men hvad sker der med Mathias Gidsel dernede? Han har slået sig. Fysioterapeut Anja David Greve hurtigt nede ved ham. Gidsel, der i sidste kalenderår var igennem 2 grimme skader. Først en knæskade, så en tommelfinger. Den er altså grim, den der. Ja, det er faktisk noget svineri for de kan med dem. Den der tackling, den er altså vanvittig hård. Og den med fuldt overlæg. Og kom så for Søren Mikkel Hansen. Ja, det siger du, fordi nu er han på banen for at tage straffekast. Danmarks foretrukne straffeskytte. Danmark har altså ikke haft et straffekast endnu i den her kamp. Mikkel Hansen. Og selv har brugt 10 år sin karriere i Frankrig. Og nu gør han det til 21-18, og Mikkel Hansen stempler ind i den her VM-finale. Han har
8 gange tidligere spillet finaler for Danmark. 7 af gangene er han blevet dansk topscorer. Så scorer han sit første mål i dag. Det betyder noget for Mikkel Hansen og for Danmark. Og så hed det pludselig +3 og dansk overtalsspil. Og Remeli naturligvis tilbage på banen. Nede på bænken. Bag bænken begynder fløjspiller Johan Hansen at varme op. Interessant at se, hvad det får betydninger i den danske højre side med Mathias Gidsel og Niklas Kirkelykke. Godt spil ind til Tonar fra Kentan Maé. Frankrig på 1921. Store, stærke Tonar. Og det er altså ikke Mathias Gidsel, der går ud. Det er Kirkelykke. Ja, Johan Hansen. Han er lige kommet på banen. Og brænder på Desponé. Johan Hansen, der har 2 guldmedaljer. VM-guldmedaljer med Danmark. Men har aldrig spillet en VM-finale før. Var oversæder både i 2019 og i 2021. Redning af Landin. Og der bliver desværre fløjtet Frankrigs vej. De kan med efter sin udvisning også tilbage på banen igen. Her Prandi. Armen i vejret. De kan med score. De kan med. Ja, så er vi 10 minutter klogere. Kom så, Lauke! Ja, Lauke var der igen. Ej, jeg må sige, sikke et indhop Rasmus Lauke, rent offensivt. Der er han altså i gang med at gøre forskellen. Ja, og jeg er næsten ked af, at tv-seeren ikke kan se den Rasmus Lauke, vi andre kan opleve lige så snart han kommer ud af banen. Han skriger alt, hvad han overhovedet kan ud mod de danske tilskuere her på langsiden. Det er en vild mand, der er blevet sluppet løs i den her håndboldkamp. Ja, rigtig god disposition af Nikolaj Jacobsen. 4 kasser af Lauke, +2 til Danmark. Ja. Der er en grund til, at de er i finalen, Frankrig. Det er det jo, fordi de er et fantastisk håndboldhold. Og lad os se afslutningen, Tonar. Ja, det er altså en mand på 115 kilo, der lige laver sådan en lækker afslutning. Og så er det tid til Kevin Møller for første gang på banen her i finalen. Landin med 7 redninger sat sig ud på bænken. Simon Pytlik er stadig for 8. gang. Sender han bolden i nettet. Og der er så lidt tid til at afvikle det her skud, inden han skal blive taklet. Han har så kort et aftræk. Og han har så ufattelig meget præcision. Pytlik, god variation. Så er det nede i højre fod, så er det venstre fod, så er det op i højre hjørne. Ja, Pytlik selv har umiddelbart plan om at blive i GOG et års tid mere. Eller en sæson mere efter denne. Jeg tror, der sidder mange klubber, der har andre planer. Ja, jeg snakkede med tidligere legende Lars Lunac, klubpræsident i Vetsbrem. Man sagde bare, jamen han kan jo så, hvor han vil.
Aktionen her koster desværre en 2 minutters udvisning til Niklas Kirkelykke, der hænger på nakken af Tonar. Ja, det har ikke været så rart at få ham ind, i stedet for Luka Karabatic her i anden halvleg. Det gør livet meget svært for de danske spillere. En enorm fysik, og det er jo ikke sådan et køleskab. Det er jo ikke sådan han har bare så mange kilo bag. Utrolig bevægelig. Stolpen ikke med Lauke. Og Kevin Møller spænder ind på målet. Ja, Kevin Møller, det er en redning, den der. Og det her, det er vigtigt. Jeg havde lige nu om 3 ting, der var meget, meget vigtige. En af dem her på min blog, det er redninger. Det er en spurt ind i feltet, og så ned på plads. Ja, det er en stor redning, det der. Ja, hold øje med hans venstre arm. Ups. Gissel, der får flået trøjen halvvejs af. Flot opbakning til de danske spillere lige nu her i hallen i Stockholm. Spillet 44 minutter. Danmark foran med en neglebider, en VM-finale det her. Der kom Rasmus Lauke. Rasmus Lauke igen. Han er manden, der er med til at gøre en forskel, efter han stort set ikke har haft en rolle i den her VM-slutrunde. Spillet 24 minutter ved VM-turneringen indtil i dag. Og lige nu har han styr på det. Ja, og det der, det betyder jo en 2 minutters udvisning. Ja, der er ikke råd til de udvisninger, hører vi Nikolaj Jakobsen skrige nede på bænken. Valentin Port, han har slået sig. Ja, han rækker hele vejen rundt. Ej. Ja, det er ikke gode billeder af den her franske højrefod, der træder op på Pytlik. Ja, udvisning til Pytlik. Jeg må håbe, at Melvin Richardson ikke er kommet, eller undskyld, Valentin Port ikke er kommet alt for slemt til skade, og nu er det nemlig Melvin Richardson, der skal tage straffe over for Kevin Møller. Præcisionen er der stadig. For søn af Jackson Richardson. Tidligere storspiller. Og nu scorer Melvin for 3. gang på straffe. Og Frankrig, de hænger i den grad på med et kvarter igen. 24-23 til Danmark. Og Mads Mensah ind i den danske bagkæde. Frikast til Lauke. Plads til et smil bag tandbeskytteren. Simon Hall, kom så Simon Hall. Ja. Fremragende dansk spil og ny 2-målsføring. Stadig et lille minut i undertal for Danmark. Ja, det er alle mand, der trækker i samme retning. Rasmus Lauke kommer ind med en stor rolle. Kevin Møller kommer ind, har redninger. Simon Hall kommer ind og scorer. Et dansk hold, der slider for sin 3. VM-titel i træk. Der hvor vi så Valentin Port få tabet foden op. De kan med Remili i samarbejde. Det er svært at håndtere.
Girard tilbage på mål. Så for han holder sig selv klar. Ej, altså Rasmus Lauke, hvor er det imponerende, det han leverer. Han ligner en spiller, der har tænkt sig at blive verdensmester. Ja, han er nede i feltet. Janis Lenne, ingenting dømt. Frankrigs vej. Og det er modigt dømt, det her. Og ikke nogen tvivl, det er 100%. Han står nede lang tid inden han får afsluttet. Det gjorde han også ved hans mål. Han scorede i første halvleg, men det her var mere tydeligt. Lauke herude, der var en stor stjerne for Danmark, da de blev verdensmester i 2019. Her kommer han flyvende igen. Det går angrebsfejl. Han løber med ned og stiller sig i forsvaret. Rasmus Lauke missede VM for 2 år siden. Missede både OL-guldet i 16, OL-guldet i 21 i Tokyo. Der har været mange skader undervejs for 31-årige Rasmus Lauke. Men alle ved, når han er på top, Lauke, som han har spillet i Vestbrem, så tilhører han altså den absolutte top, og det har vi set i dagens kamp. Kender ikke en spiller, Frankrig, jo, de kender Lauke, men har ikke regnet med, at han skulle have så stor en rolle, hvad han ikke har spillet. Overlæggeren med Danmark, og det er en dansk bold, så mangler 2 franskmænd tilbage i forsvaret. Og Rasmus Lauke løber ikke med op. Men kommer nu. Ja, der er måske også bare et element af, at Rasmus Lauke jo ikke har kunnet træne så meget med under den her VM-slutrunde. Det kan godt være, at lungerne ikke lige er indstillet på sprint fra den ene ende til den anden hele tiden. Nej, var skadet måneden op til slutrunden, var ikke med i Vestbrem hele december. Mensah! Mads Mensah! Sikke en powerscoring! Og du kan se det på hele anskridtet. Og straffekast til Frankrig. Og det er hele tiden Danmark, der kommer på +3. Frankrig haler sig ind igen. Frankrig gør, hvad de kan. Men har altså ikke helt fået stor i Danmark endnu. Her med 11 minutter igen. Ja, her kommer den her kanonkugle. Hold da op. Og hvad skal man nok gøre, Sølman? Meter i timen. Kom så, Kevin Møller. Vi mangler en ting, det er forstyr på Richardson. Ja, han bliver ved med de her meget, meget vigtige mål. Holder Mads Mensah inden Nikolaj Jacobsen. Pause til Pytlik. Mensah kommer igen. Og den kan han ikke holde, Girard. Det var 2 styks fra Mensah. Nu har han altså scoret 1 mål mere i den her kamp, i finalekampen, ind i hele resten af turneringen. Der kan du snakke om at stemple ind på det helt rigtige tidspunkt. Ja, man havde ikke forudset, at det skulle være Rasmus Lauke og Mads Mensah, der skulle finde målene i den her VM-finale. Nej, den her meget, meget vigtige fase. 10 minutter igen. 28-25 til Danmark. Her Kevin Møller er tæt på. Ja, og slå bolden i jorden og sætte spillet. Det er etableret angrebsspil de sidste 10-12 minutter. Har man altså ramt en god chance. Stort set hver eneste angreb. Gissel kommer i fart. Og får frikast. 5 mål i dag. Signeret af Mathias Gissel. Rasmus Lauke, hvor er det er bare flot, og det er jo en forvandlet Rasmus Lauke, vi får serveret i den her finale.
Og der var redningen. Kevin Møller. Og det her, det kan blive meget, meget afgørende. Stor redning af Kevin Møller. Og Danmark med mulighed for at komme foran med 4. Og vi sad og snakkede om det her med Rasmus Lauke. Gav det mening, at han skulle fortsætte i turneringen. Dansk timeout. Fordi han netop ikke havde særlig mange minutter i benene. Han holdt ham inde. Og prøv lige at se her. Dansk timeout. Defensivt. Så skal jeg lige have os op i 5-1 en gang som udgangspunkt, hvor vi falder ned, ikke? Og offensivt nu, hvis de ligger og løsner sig så meget her, halvt perfekt, ud under, og så angriber vi på Mathias herovre. Vil du have spiller? Og så kan vi få et kryds, hvor vi kommer bagom. Bare krydsene har været helt geniale. Ja, så tager du den. Så kører vi. Frans, Simon Brett. Og hvis de ikke går op, Simon, så går du stadig bredt, så kommer du bare på træerne der, ikke? Kom, gutter, hey! 8,5 minutter tilbage, ikke? Kom! Videre. Hvad kan vi få? Der er en dansk landstræner, der fornemmer, at det franske hold taber lidt momentum. De kommer til at stå lidt mere alene, og derfor vil han gerne have Simon Hall væk fra stedet, hvor man ligger angrebene. Fordi troen på, at man vinder. Men mandduellen er så stor. Jeg får vel lige de 2 kanonkugler fra Mads Mensah. Og efter den danske bagkæde, der hed Gissel, Pytlik, Hansen, stort set hele den her slutrunde, så er det altså Lauke, Mensah, Gissel, der står her med 8 minutter igen af VM-finalen. Rasmus Lauke, hold da op! Hvor spiller han bare godt. Det er helt vildt, det Rasmus Lauke er gang i. 8. scoring, og det er på 22 minutter. Det er jo helt sindssygt. Ja, du ligner også en, der har tabt kæben. Ej, det her, det gør du kun, hvis det er, at du er en af verdens allerbedste spillere. Går ind og er toneangivende i en VM-finale. Du har ikke spillet håndbold i et par måneder. Du har ikke kunne bevæge dig på grund af en læg. Hvorfor ikke lave 8 mål i en VM-finale, Rasmus Lauke? Der er fløjtet skridt. Der er simpelthen fløjtet skridt på Nedim Remili. Og det her franske hold, det er godt nok sårbart. Der er lidt opløsningstendens, er der ikke det? det er der. 7 minutter igen. Danmark med muligheden for at komme foran med 5. Jeg siger ikke, Danmark er 3-dobbelt verdensmester med en scoring i det her angreb. Men det er ikke langt fra. Og Simon Hall brænder. Godt spil. Assist Lauke får ikke sat af Simon Hall. Og sådan kan det gå så hurtigt. Kommer der lige en losing fra Dika med sin scoring her til 27-30. Og så er der pludselig lang tid tilbage igen. Sidder med en fornemmelse af, at de bare skal holde gang i bolden efter presset. Ja, for eksempel give den til Rasmus Lauke. Den mand er jo altså ustoppelig. Fuldstændig ustoppelig. Og prøv lige at se det her op til de danske fans. Jeg ved, der har været slutrunder, som Rasmus Lauke ikke har kunne holde ud og se på tv. Fordi han har siddet derhjemme, som så mange gange før, med en knæskade og set sine holdkammerater vinde medaljer, vinde guldmedaljer. Han ville simpelthen ikke gå glip af det her, Rasmus Lauke. Ej, det er en fantastisk fortælling. Kevin Møller! Kevin Møller! Kevin Møller med redningen! Og nu begynder det her at ligne noget meget, meget stort for Danmark. Hele den danske bænk op at stå, og det forstår jeg godt. Der bliver sunget for evigt i Stockholm
Jeg ved ikke, om Danmark skal være verdensmester for evigt, men måske i hvert fald for 3. gang i træk som det første hold nogensinde. Ja, der er ikke mange afleveringer tilbage. Mensah, har du en afslutning i dig, Mads? Mensah. Fabregas svarer hurtigt igen den anden vej. Man får ikke noget foræret mod Frankrig. 31-28 med 4 minutter og 15 sekunder igen. Ja, Krog. Hvor mange scoringer skal der til for Danmark? En enkelt eller to. Jeg sad lige og holdt øje med Simon Hall og ny trøje på inden med Saustrup. Men jeg har indtryk af det her med den danske offensiv. Hold gang i bolden, lig presset. Så flækker den franske defensiv. Sikast til Lauke. Sekunderne, de tikker. De tikker Danmarks vej. Men altså, det er ikke nemt at score 3 mål. Det skal franskmændene bruge på 3,5 minutter, og de har ikke engang bolden. Oj, Mathias Gidsel. Og Girard får fat i den. Og hjem og stå. Ja, det var et par angreb i træk. Med tæt på matchbold til Danmark. 3 minutter og 20 har Frankrig 3 mål op. Men hver eneste fransk angreb er stort set en lille matchbold til Danmark. De skal bruge 3 kasser. Romain Lagarde, Nedim Remili, de kan med dem stiger til værs. Og tordner den simpelthen ind bag Kevin Møller. Den her kamp, den lever. Og den lever lidt for meget til min smag. Han bliver simpelthen presset ned. Magnus Saustrup, der også virkelig ligner en mand, der arbejder på reserverne. Prøv at se ind på stregen. Hver eneste gang, der er en mulighed. Hænderne ned på knæene, lige trække lidt luft ind. Fuldt forståeligt. Og hvem peger man så på med 2,5 minutter igen af en VM-finale? En 22-årig slutrundedebutant, der hedder Simon Pytlik. Ind sammen med Gidsel og Lauke. Nu kommer armen allerede i vejret. Der er brug for en dansk scoring nu her, for at få lidt luft. Simon Pytlik! Hvor er det sindssygt! Hvor er det sindssygt! Og straffekast til Frankrig. Jamen, der er simpelthen ikke ord for den her unge spiller, Simon Pytlik. Det er ikke den her situation. Det behøver vi ikke se. Det er straffekast. Vi vil se den scoring op i den anden ende. Det er helt sindssygt. Han kommer lige fra bænken. Armen er i vejret. Danmark skal have en scoring. Hvad gør man så? Jeg tror, man trækker en underhånd i toppen af målet. Nu kommer Niklas Landin ind igen. Har du en redning? Landin! Ja, Hans! Niklas Landin! Jeg tror lige, du har været med til at sikre Danmark et verdensmesterskab. Niklas Landin og Mikkel Hansen, der krammer på bænken. De har ikke spillet hovedroller i dag, men de er der, når der er brug for dem. Et minut og 20 igen. Danmark fører med 3. Det her, det må ikke gå galt. En dansk scoring nu, så kan vi godt finde guldmedaljerne frem. Rasmus Lauke, selvfølgelig med sin 10. scoring. Det her, det kan ikke gå galt for Danmark. Det er eminent, det de har leveret. De danske spillere, jublen er gået i gang ned på den danske bænk. Verdensmester i 2019 på hjemmebane. Verdensmester i 2021 i Cairo. Og nu verdensmester for 3. gang i træk 2023 i Stockholm som det første hold nogensinde. Vi har et minut på uret, der bare skal køres ned. Hold da op, Lars Gård Jeppesen. Ja, det er stort. Det er godt nok stort. Hvor er det flot. Og der har der været nogle spillere, der tror, de karakter vist, hvor dygtige de er. Og ham her, Simon Pytlik, er en af dem. Og hans wingman, nummer 19, Gidsel, er en anden af dem. Ja, jeg får lige en lille losing her. Det er ramt i ansigtet af Janis Len.
Men i det store hele betyder det ikke så meget. Armen er i vejret. Hvem vil afslutte for Danmark ved VM-topscorer? Og Mathias Gidsel gør det. Det vil han gerne. Mathias Gidsel for 6. gang i dag, og de er godt klar over det. Det her, det er håndboldhistorie. Det er sportshistorie. Der er ingen, der nogensinde har præsteret det her før. Et dansk hold, der ikke har tabt i 27 VM-kampe i træk før i dag. Det blev heller ikke i dag, at nogen skulle slå Danmark mod den evige rival fra Frankrig. Lykkedes det, og det bliver en klar dansk sejr. Det er et fransk hold, der ikke har været foran i hele kampen. De kom tæt på undervejs. Vi behøver ikke at spille mere håndbold. Den her kamp, den er slut. Det her, det er helt fantastisk. Danmark, de vinder 34-29 over Frankrig, og som de første nogensinde tredobbelte verdensmestre. Ingen har præsteret det, som de her drenge, de har. Og dansk hold, der i samlet flok gik forrest i dag. Det var Rasmus Lauke, der lige pludselig kom ind og lavede 10 mål i anden halvleg. Mads Mensa, Kevin Møller, der kom ind fra bænken og spillede store roller. Det her, det er så stort. Og det vidner jo bare om, at det her hold, det er uden sammenligning verdens bedste, og var det flot. De her drenge, der kommer ind, har ikke spillet særlig mange minutter. Har været helt ude af turneringen. Rasmus Lauke, Kevin Møller har heller ikke spillet særlig meget. Det vidner om et fantastisk mandskab, der samarbejder, hjælper hinanden. Kronprinsen er glad på tribunerne i Stockholm, og det er de her spillere også. Simon Pytlik, Niklas Kirkelykke, Lukas Jørgensen fra holdet her, verdensmester for første gang. Michael Damgaard, også Mads Hox og Lasse Møller, der har været med undervejs, og landstræner Nikolaj Jacobsen. Verdens bedste håndboldtræner. Uden sammenligning. Vi har set alle de bedste trænere, der er her i dag. Nikolaj overskygger dem alle sammen. Han har plan B, C, D, E klar, når plan A ikke er der. Mensa ind, gør forskellen. Rasmus Lauke, altså det var en genistreg. Ind med Kevin Møller. Så selvom han har spillet smalt, jamen så er han tiltro til sine spillere. Det er også derfor, de præsterer så godt. Det her, det er en holdpræstation. Og et fransk hold, der kun 2 gange i historien i 14 forsøg har tabt en slutrundefinale. Nu taber de igen. Og igen til Danmark, ligesom det var tilfældet ved OL i 2016. Mathias Gidsel, hold da op. For har han spillet en flot slutrunde, 6 mål i dag. Vi er ikke overrasket længere over det, Mathias Gidsel leverer. Og prøv lige at se Lauke her. Han har spillet flere minutter i den her VM-finale, end han har spillet i resten af turneringen. Han havde ikke scoret et mål ved VM før i dag. Så scorer han, Gud hjælp mig, 10 mål på 27 minutter. Det er en præstation af de absolut største. Ja, det er det. Det er sgu til at blive helt rørt af. Altså, det er en mand, der har været så tæt på at tage hjem. Det er en mand, jeg har set, da det var, vi var i Malmø til træningerne. Var ked af det, han var. Vi regnede med, at han ville rejse hjem. Jeg regnede med, at han ville rejse hjem efter mundvin nedad. Og så står vi her 5-6 dage efter, og han har en hovedrolle. Banens bedste. Det er helt fantastisk. Hvilken spiller. Og Mikkel Hansen så vi med et stort smil. Han spillede ikke så stor en rolle i dag. Det har han gjort gennem hele slutrunden. Der kommer ikke til at stå i historiebøgerne andet, end han er tredobbelt verdensmester. Lad os komme ned til landstræner Nikolaj Jacobsen. Nikolaj Jacobsen, verdensmester for 3. gang. Hvad går der igennem lige nu? Jamen, jeg fatter det ikke. Jamen, jeg er selvfølgelig mega stolt. Det er klart. Jeg synes, vi har spillet en fantastisk turnering. Og i dag, der var brug for lidt ekstra hjælp, så de folk, der kommer ind fra bænken i dag, de er med til at afgøre den kamp her. Så, jamen, altså, meget svært lige at finde de rigtige ord, når man lige er blevet verdensmester igen, ikke? Det kan jeg godt forstå, men du nævner selv folk, der kommer ind fra bænken, specielt Rasmus Lauke spiller jo en eminent rolle her. Hvad siger du lige til hans præstation? Jamen, fantastisk. Vi har savnet Rasmus, også fordi han giver os noget mere fart, end Mikkel kunne gøre i dag, og derfor var det vanvittigt vigtigt. Altså, Mads Mensa kommer også lige ud og laver 2 mål ud af ingenting, ikke? Så Kevin har den redning, der lige gør, at vi lige kan få det sidste luft til dem. På mange måder viser det her jo, at det er et stort bredt hold, det her. Hvad kendetegner det her hold, der er blevet verdensmester i år?
Det er fantastisk håndboldspil, det må jeg sige. De har virkelig spillet røven ud af bukserne, og jeg synes, de har spillet vanvittigt flot håndbold, og så et super godt kammeratskab, for ellers så klarer du ikke 9 kampe på 18 dage. Vi ser frem til en lang analyse. Tak for det, Nikolaj. Ja, 2. Ja, nu er vi altså verdensmester, Camilla. Vi kan kigge på de her mænd og se, hvad det betyder for dem. Ja, det er fedt. Jamen altså, helt utrolig anden halvleg. Altså, Rasmus Lauke, siger jeg bare. Hold nu op. Det var, han var blevet genfødt, eller hvad? Ja, altså, jeg sagde det faktisk lidt i pausen, at 2 mål af ham der, det var virkelig imponeret over. Det var der, det startede. Det var hans anden halvleg her. Også Mads Mensa går ind, scorer 2 også virkelig vigtige mål. Kevin Møller har redninger. Simon Hall, altså det er alle dem, som ikke har spillet, når det gælder tidligere, de kommer bare ind nu. Der viser, at de har niveau til at træde ind i en finale, som jo gik lidt fremad. Vi havde et par tidspunkter, Claus, hvor vi var det lige var nervepirrende. Nej, det var en smule nervøst, altså, og var de indskifterne ikke kommet ind på den her måde, så tror jeg også, at det var gået en helt anden vej. Vi har simpelthen Simon Pytlik klar. Vi skal lige høre fra ham nu. Simon Pytlik, hvordan er det at være verdensmester for første gang? Lige nu der kan jeg ikke rigtig se noget, fordi min kontaktlinse den sidder ude til siden, så jeg gad rigtig godt at se, hvordan det sker herinde, men jeg kan ikke rigtig se noget, så lige nu det er fuldstændig vanvittigt. Altså, hold kæft, man, det har været en drengedrøm, det her at stå, og så, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige, hold kæft, man, Lauke, han kommer ind og gør det fantastisk, og holdet præsterer over en hel turnering, og fuldstændig vanvittigt at være en del af. Ja. Nu ved jeg ikke, om det er tårer. Det er nok ikke, fordi du står og rørt lige nu, men trods alt at stå her, hvorfor betyder det her så meget? Jamen altså, jeg tror, det er lidt en blanding af, at man på et tidspunkt, da jeg var yngre, sagde nej til så mange ting. For på et tidspunkt at få drømmen om at stå her. Og det så kulminerer med det her, og man er en del af det her landshold, det er fuldstændig vanvittigt, og jeg kan ikke rigtig beskrive det for. Det irriterer mig også simpelthen af kontaktliste her, så, men jeg er så dybt taknemmelig for at være en del af det, og ja, jeg er bare glad. Du skal i omklædning. Tag en ny kontaktliste, for jeg ved ikke, om det er månedslinser eller dagslinser. Nej, det er dagslinser. Du skal have en ny i.